Kilt? Jeg kom bare til at tænke på kilt den dag. For det har altid undret mig, at det var kvinder, der gik i nederdel, og ikke mænd, der gik i nederdel. Og jeg ved godt, i Skotland, der går de lidt hygge nederdel en gang imellem. Men på et tidspunkt, hvor der var buksen ikke opfundet, der gik alle bare i kjole nederdel. Og jeg har altid undret mig, hvorfor ikke manden? Hvorfor ikke manden? Fordi det er jo os, der ligesom er noget hængende. Det er os, der har brug for friluften. Det er jo ikke kvinden. Kvinden kan jo bare have buksen på. I har jo ikke brug for noget friluft, medmindre I selvfølgelig har en ordentlig kameltog. Men det er også mænd. Og så har jeg lige tænkt, hvorfor er det egentlig? Hvorfor er det ikke mænd? Og det, jeg tror måske, løsningen er, at menneskeheden bliver ældre og ældre. Og mænd bliver ældre og ældre. Hvad sker der, når mænd bliver ældre og ældre? Så hænger den lille hudepose lavere og lavere. Så den er begyndt at hænge ned under nederdelen. Så er folk sagt, det gider jeg ikke kigge på, Henning, det der. Nu må du kraftigt indpakke den der pose derind. Ja, det gider vi ikke se på, ikke? Og grunden til klunkerne hænger i den der sæk der, det er jo fordi sæden produceres deri. Ja, det ved jeg godt, I godt ved. Nu skal I høre, hvad der sker i klunken. Nej, men grunden til, det hænger i den der sæk, det er jo fordi, at sæd produceres ved en temperatur, der er 3-4 grader lavere end kropstemperaturen. Hvorfor? Hvad er det i evolutionen, der har gjort det? Det er smart, at sæden skal produceres ved en lidt lavere temperatur, så det kan hænge i en lille sæk væk fra kroppen. Hvorfor ikke bare samme temperatur? Så kan man have klunkerne hvor som helst. Så kan man have den med i hånden. Så kan man selvfølgelig for at gå sådan her, så kan man bare gå sådan her. Mænd vil nok ikke klappe af den joke. Og frygte meget faste håndtryk. Goddag! Men sæden produceres ved en konstant temperatur. Det er derfor, en fast temperatur, det er derfor, at den lille hudpose, det er et form for termometer på manden. Det er jo derfor, når vi kommer i meget koldt vand, så skal de lige op og have varmen. Mens hvis der er meget varmt, så... Der er faktisk utrolig varmt heroppe, ja. Jeg kan lave de der klik-klakker. Ah, der røg den. Jamen, jeg tror også, det er derfor, man aldrig ser ældre mænd bare spurte ned ad gaden. Det er jo ikke, fordi de ikke kan. De er jo bare bange for at få arme og ben viklet ind i nosseposerne. Så de tænker, jeg går lige den her. Så nu skal jeg dreje, så skal jeg lige have den der med rundt. Og den der med rundt. Sådan der. Så går det fandme godt.